Så er hun blevet børstet igennem med karten over det hele. Så skal vi lige tjekke med kampen, at det er gjort ordentligt, at der ikke er nogen helligdage. Der ikke er nogen små filter. Der er lidt her i skægget, det er der næsten altid. Så. Men det er kampen, der kontrollerer, at man har lavet et ordentligt forarbejde med sin karte. Og hvis ikke man har, så er man i gang igen. Man skal kunne trække kampen igennem overalt. Hvis man vil sige, at hunden er friseret ordentligt igennem. Så kom jeg op og stå. Sådan. Og ved at få kampen igennem hendes skørt, jeg kan få den igennem hendes ben og hendes hoved, op på hendes kropspels. Så nu er hun ved at være klar til trim. Men det er det, der er hjemmearbejde. Det er det, I skal gøre, inden I kommer her. For det her kan mine hænder ikke ret godt have, og mine skuldre slet ikke. Tak.